til at komme her i dag og sige et par ord. I en tid med ufred, så er der brug for nogen, der kæmper for fred. Og jeg håber selvfølgelig, at det er noget, vi alle sammen er enige om, at fred er vejen frem, og at det er den vej, vi skal gå. Folkebevægelsen mod EU vender sig mod EU's militarisering. EU bliver ofte omtalt som fredens projekt, men det der i virkeligheden, det er, at EU støtter våbenindustrien. EU er i gang med at opbygge en egen militær struktur, og EU's udenrigspolitik er også et stort problem for freden mange steder i verden. EU har blandt andet oprettet et forsvarsagentur med hovedsæde i Bruxelles. Forsvarsagenturet har blandt andet som formål at styrke den europæiske våbenindustri. En våbenindustri, der sælger våben til lande, der vedvarende krænker menneskerettighederne. En våbenindustri, som blandt andet solgte våben til Israel, før de bombede Gaza. En våbenindustri, der også solgte våben til Irak under Saddam Hussein. En våbenindustri, der generelt har solgt våben til mange lande, der har krænket menneskerettighederne. Den våbenindustri synes EU, man skal styrke for at øge konkurrencen mod andre lande, der sælger våben. Men det er også sådan, at EU vil også styrke forskningen i våben. Og EU har en plan om at udvikle en forsvarsforskningsfond. Den fond, den skal udvikle nye våbentyper, så man kan blive endnu bedre til at sælge moderne våben. Og Danmarks regering ønsker, at Danmark skal deltage i EU's forsvarsforskningsfond. Og vi som skatteydere faktisk skal være med til at finansiere, at der er sådan en fond. I Folkebevægelsen mod EU, der siger vi selvfølgelig nej til den. Og vi mener også, at det er strid med Danmarks forsvarsforbehold, hvis regeringen ønsker at få Danmark med i sådan en fond. Danske skatteydere skal selvfølgelig ikke betale for militariseringen af EU. Hvis regeringen og EU-tilhængerne ønsker at undergrave det danske forsvarsforbehold, så bliver de nødt til at tage en folkeafstemning. EU er også i gang med at opbygge en militærunion. Dette støttes ikke mindst af den franske og tyske regering, og efter at briterne træder ud af EU, så vil det blive nemmere for Frankrig og Tyskland at styrke EU's militære side. EU har allerede taget det første skridt, og nu vil man etablere et militært hovedkvarter, eller også kaldet et kommandocenter. I EU's Lissabon-traktat, jeg ved ikke om I har set på den, men den er over 300 sider lang, der er der indskrevet et formål, at alle medlemsstater i EU skal forbedre deres militære kapaciteter. Det er indskrevet i traktaten, at alle medlemslande skal forbedre deres militære kapaciteter. Der findes ikke et mål om nedrustning eller et mål om bedre uddannelse eller mere velfærd, men man har simpelthen indskrevet i traktaten, at alle lande skal forbedre deres militære kapacitet. Det synes vi selvfølgelig heller ikke ligefrem er et fredens projekt. Selvom der er over 300 sider i Lissabon-traktaten, så har der ikke været plads til at indskrive et forbud mod atomvåben, mod masseødelæggelsesvåben. Der er heller ikke indskrevet i Lissabon-traktaten, at man kun må lave militære aktioner, hvis der er et klart FN-mandat. Der findes ikke et krav i EU om, at man kun må lave militære aktioner, hvis der er et FN-mandat. Og det var faktisk sådan, at Finland, de ændrede deres egen lovgivning, hvor de fjernede kravet om, at Finland kun kunne lave militære aktioner, hvis der var et FN-mandat, for at netop de kunne komme med i Lissabon-traktaten og den del af militariseringen. Nej, EU er ikke ligefrem fredens projekt. EU's udenrigspolitik er også et kæmpe problem for freden. Måske har I hørt om, at Norge og Cuba forhandlede eller lagde grundlag for en forhandling om fred i Colombia. Der var engang en borgerkrig i Colombia, hvor over 200.000 mennesker døde, og hvor over 7 millioner mennesker blev flygtninge. For nogle år siden så startede man fredsforhandlingerne i Oslo, og de sluttede i Cuba for cirka et år siden. Ved I hvorfor de startede i Oslo og ikke i Bruxelles, Paris eller Berlin? Det er fordi EU havde terrorstemplet FARC. Norge følger ikke EU's terrorliste. Der ville aldrig have været en sag om Røy TV i Norge, fordi nordmændene har ikke terrorstemplet PKK.
Nordmændene prøver faktisk at forhandle fred i de forskellige konflikter, der er i verden. En konflikt, jeg ofte plejer at nævne, det er Sri Lanka-konflikten. Det var også sådan, at nordmændene havde klaret at få både de tamilske tigere og Sri Lankas regering til forhandlingsbordet i 2006. Der havde man etableret en fredsmission i Sri Lanka, hvor alle de nordiske lande, det vil sige også Danmark, vi havde sendt folk ned til Sri Lanka for at være med i en fredsmission og forhindre en borgerkrig mellem de tamilske tigere og regeringen. Hvad skete der i Sri Lanka? EU valgte at terrorstemple de tamilske tigere på trods af, at den svenske oberst, som var leder for fredsmissionen, havde advaret EU imod en terrorstempling. Han hed Ulf Henriksson, jeg har også mødt ham, og han var virkelig farvet, for han sagde til EU i god tid, lad være med at terrorstemple de tamilske tigere, for man kan ikke lave en fredsproces, hvis den ene part er terrorstemplet. Det er jo den nye heksejagt, at man udpeger en part som terrorist og den anden part som ven. Man deler verden op i venner og fjender. Men i næsten alle konflikter, så begås der forbrydelser fra begge parter. Der er næsten ikke en konflikt på jorden, hvor alle har gjort alt perfekt. Begge parter i næsten alle konflikter bryder menneskerettighederne i en eller anden grad. Det er en krig, og derfor er det også afgørende, at man kan få begge parter til at sætte sig ned ved forhandlingsbordet. Det er det, Norge gør. Og hvis I besøger det norske udenrigsministerium, så er der en hel afdeling oppe i Oslo i Udenrigsministeriet for fred og forsoning. Den norske regering bruger ressourcer på at få lande til at forhandle fred. Danmarks regering derimod følger EU's terrorliste. Vi deler verden op i venner og fjender. I Folkebevægelsen mod EU vender vi os imod EU's terrorliste, vi vender os imod EU's militarisering, vi vender os imod EU's støtte til våbenindustrien. Vi siger ja til fred, og vi siger ja til, at Danmark har et forbehold mod EU-militæret. Tak for i dag.